Beviser for potensvægt. Som udgangspunkt har vi to punkter, i det her tilfælde P og Q, som består af x1 og y1 og x2 og y2. Heraf kan hældningskoefficienten A beregnes via formlen A, lige med logaritmen y2 divideret med y1 og logaritmen af x2 divideret med x1. Beviset for det tager udgangspunkt i formlen f af x er lige med bx i ate, hvor man har sat sine punkter ind, således at der kommer y2 og x2 og y1 og x1 i samme form. De to divideres med hinanden, og der kan man udligne b, så der kommer til at stå y2 divideret med y1 er lige med x2 divideret med x2 i ate divideret med x1 i ate, hvorefter vores regneregler siger, at vi må sætte parentes omkring de to tal, der opløftes i A, og forenkle den og sige, at vi nu opløfter x2 divideret med x1 i ate. Derefter tager man logaritmen for at få a'et ned, og da det så står som ikke opløftet, kan man nu fjerne x-værdierne ved at dividere dem med sig selv, således. Og når x-værdierne er fjernet, så vil der stå a tilbage, hvilket vil give os vores formel, og det er hermed bevist. Og de to nederste betyder det samme.